er der officiel indvielse af iværksætteriet. Det er et nyt initiativ, som skal gøre det nemmere at være iværksætter. I første omgang åbnes en såkaldt rugekasse i Lynge i Allerød Kommune. Her vil iværksætteriet stille kontor, rådgivning og virksomhedskontakter til rådighed for små, nystartede virksomheder. De iværksættere, der flytter ind i iværksætteriet i Lynge, vil også blive tilknyttet en mentor med erfaring fra erhvervslivet. Og velkommen Henrik Ørum Nissen. Du er bestyrelsesformand for iværksætteriet, og du er også idémanden bag det her nye initiativ. Hvad går iværksætteriet ud på? Iværksætteriet går ud på, at vi mener, der mangler et initiativ, hvor vi rent faktisk tager hånd om iværksættere fra starten af. Mange andre steder, hvis du skal ud og være iværksætter, så skal du starte med at lave en stor forretningsplan, du skal lave budgetter osv. Vi tager simpelthen hånd om det fra starten, så vi starter med at vurdere ideen. Tror vi på ideen, og jeg siger vi, er det hele vores mentorkorps, vi har med os. Vurderer ideen, vi vurderer teamet, og hvis vi tror på begge dele, jamen så er det, de får lov at flytte ind, og så får de adgang til support og alt, hvad vi ellers skal bidrage med til. Hvorfor er der brug for sådan et initiativ? Kan folk ikke selv? Nej, de løber oftest i panden imod muren, det her med for eksempel finansiering. Vi prøver at opdrage dem nu her, man ikke laver et budget til banken, men man laver et budget med banken. At vi prøver ligesom at få dem til at komme ud i verden. Også give dem det netværks, dem vi kender og dem vi ellers der kan hjælpe folk videre. Det er det, vi prøver at gøre. Og så, hvad er det, de kan få ud af at komme ud til jer? Hvad er det, I hjælper dem med? Vi hjælper dem helt konkret med at få forretningsideen på plads. Vi giver dem den jura, der skal til for, at man kan sikre sine idéer. Vi sørger for, at bogføring, moms, skat, alle de bureaukratiske regler, vi har, bliver opfyldt. Vi sikrer dem med PR, kommunikation, alt det, man hele taget har behov for at komme afsted. Og vigtigst af alt, en mentor, som har sit eget erhvervsmæssige netværk, som har kontakter, man også kan trække på. Ja, fordi hvad går jeres mentorordning ud på? Hvordan fungerer det? Mentorordningen går ud på, at vi har fundet en større skare af erhvervsfolk. Det er folk, som enten har lavet egne virksomheder og solgt dem, eller som er i gang i karrierejobs i dag, som har lyst til at give noget tilbage, har lyst til at bruge noget tid på at hjælpe iværksættere. Så det, der sker, det er, når vi vurderer en sag, jamen så er det også der, hvor der er en af de her mentorer eller flere, der siger, den tror jeg rigtig meget på, så jeg tager hånd om den, og så er den her mentor med i hverdagen, dagligdagen, er med på sparring, med på rådgivning, åbner dørene op til dem, de kender, og ellers finder ud af, hvordan kan vi gøre det. Hvordan er iværksætterklimaet herhjemme? Men iværksætterklimaet er jo på en god dag dårligt. Forstået på den måde, at OECD siger jo, at vi er de næst dårligste i Nordeuropa til at gøre det. Og det skyldes mange ting. Det skyldes blandt andet finansiering herhjemme. Det skyldes også, at mange udlandske investorer i dag går udenom Danmark. Fordi vi har et landspolitisk klima, som gør, at man ved simpelthen ikke, hvad vej det stritter. Man ved ikke, hvad der kan ske af indgreb eller noget andet. Så man tør simpelthen ikke investere i Danmark. Du er selv iværksætter. Var det svært, dengang du startede? Det var det, men jeg var heldig at møde nogen, der hjalp mig. Jeg mødte nogen, som stoppede mig, inden jeg lavede de helt store fejl. Fordi fejl laver man, og man bliver nødt til at have nogen til at hjælpe en, for at man kommer ud over alle de fejl og alle de ting, man ellers løber ind i. Nu åbner I så rugekassen i Lynge i morgen. Hvad er ambitionen på lang sigt med det projekt? Jamen ambitionen er, at vi vil have 20 rugekasser, eller 20 riger, som vi kalder det, rundt omkring i Danmark. Grunden til, at det egentlig stegnede i Lynge, var også meget af den politiske velvilje. Vi har behov for, at det lokalpolitiske hjælper, der har borgmester Erik Lund og hele Allerød Kommune været en stor hjælp for os, sammen med de partnere, som er gået ind og hjælpet os. Vi har alt lige fra marketingsmanager til Microsoft og Pluspension, forskellige virksomheder, som simpelthen er inde og hjælper os med at få det her til at fungere. Henrik Ørum Nissen, tak fordi du kom. Selv tak.